også en hokus pokus kælderen. Det var der meget. Hvad havde du derhen? Ja, det du har efterspurgt. Ja, i din lomme eller kom, altså, sid her. Kom, kom hjem. Det er så naturaliserende det hele, værsgo. Så sidder vi ved et ligesom vi går. Ved et altar. Stille og roligt. Og hvad, hvordan den der skulle have været seponeret, den motherfucker der, men det er den ikke. Så lader du den bare lidt. Stemningsstabiliserende øjlefis. Og så siger vi, jeg tror ikke på det der, men jeg gider ikke. Værsgo. Du tror ikke på det. Ja. Nej, simpelthen. Det er okay, sådan der. Det var en. Det var den nemlig. Og det var den anden. Det er ikke som i gamle dage, hvor I blev til pulver, vel? Så er jeg på to. Og så bare ingen løn. Nå. Tre. Okay. Hvor mange fik jeg i går? Det ved du. En. Ja. Det er ikke det behov, jeg gider ikke gå knockout-agtigt. Og så plejer jeg nogle gange natten selv at spørge efter den. Jeg har den også en pæn. Ja. Jeg skal jo bare, hvad du har taget, hvad du har taget. Så jeg har taget 2 mg til mester. Og 25 mg til at køre. Det har du. Så minus de 25 og minus den. Og hvad skal CO2 hjælpe imod? Hvad tror du? Hvad tror du? Nej, hvad tror du? Nej, det er ikke, hvad jeg tror. Jeg tror på Gud, men hvad tror du? Det er opjusteret til mig. Ja, det kan da godt være. Men det er jo ikke det, der er jo. Det er, at jeg har fået benzodiazepiner i nu 19 måneder. Ja, så har det ikke den samme effekt. Og det er ufatteligt, at min tolerance, det der lort, er så vekslende. Fordi nogle gange, der virker det sådan med det samme, andre gange, det tager flere timer, før min muskler og min krop bliver brugeløb. Ja. Ja. Så det der præparat, det skal jo enten opjusteres, benzo, i og med, at du bygger tolerance, eller også skal det nedjusteres, at man kommer ud af det. Men, nu en udtrækning, ja. Men ingen af tingene forekommer, ikke? Og hvordan kan det være? Og det er så det, jeg spørger om. Hvordan kan det være? Det kan være. Der er to muligheder. Ja. Den ene er, at du ikke ønsker nogen ændring. Den anden er, at lægen synes, at der skal... Det er behandling nok. At det skal holdes fast i det. Det er ikke sådan at holdes fast. Det er vel fordi, han ser, at effekten er efter jeres ønske. Det er jo ikke efter mit ønske. Hvis det er efter mit ønske, så vil jeg... Altså, jeg skifte ud med noget andet, ikke? Og så kommer jeg sammen, hvad med Cyprexa? Altså, kunne du ikke tænke noget Cyprexa i stedet for? Det kan måske også hjælpe dig lidt. Men han spørger vel dig, hvordan du... Men det er jo jeg, der observerer mig i hverdagen. Altså, ja, det er jo ikke andet, jeg kan sidde der og prokke mig fra morgen til nat. Altså, det er det, ikke? Det er jo ikke, fordi jeg grunder, Marsmændene er her, og Jupiter, altså, der er jo ikke noget, vel? Der er ikke noget psykosedekret. Og det er derfor, du kan behandle mig på rolig medicin, at jeg bare får en dæmper, ikke? Men det virker jo også sådan på den nogle gange, ikke? Jo, nogle gange, men i går, man, der har bare været helvede, man, ikke? Om det er luften, eller min nerveender, der er ved at blive ristet, eller hvad fanden det er, man. Altså, helt seriøst. Ja. Sådan, 3 stykker ketchup. Sammy. Når du er til læge samtale, så snakker jeg om, hvordan du oplever medicin. Det oplever jeg lige meget. Jeg kan jo sige, at jeg vil have alt muligt. Jeg kan sige, at jeg vil have for eksempel min morfin, ikke? Ja. Nu ved jeg ikke, om de har fjernet den helt, men jeg havde 4 gange. Mm-hmm. Der havde du også mange smerter på et tidspunkt. Ja, der kommer Helene så ind og laver et eller andet med et eller andet marketfis, og så fjerner de, at jeg synes, at jeg kun har 1 gang i døgnet PM. Og morfin, det er jo meget akut. Og det er meget kortvarigt at det hjælper på smerter. Ja. Så hvis jeg har en dag, hvor jeg virkelig har ondt, og der har jeg næsten, altså jeg, der har ikke været en dag, hvor jeg ikke har været syg her, enten på den ene eller på den anden måde. Mm. Altså, du ved det om morgenen, men skal du også have det i præn, ikke? Som om det er min første medicin. Forstår du? Ja, fordi du efterspørger noget smerte. Og det er jo ikke normalt, det er jo ikke sådan, jeg skal gå rundt og have det. Nej. Og det er jo ikke fordi, jeg er psykotisk og har brug for noget Cyprex eller noget. Kan du følge mig? Mm. Mit eneste problem, det er den der forbandede forpulede indklima, som rammer mine mag og knogler derinde på min stue. Og jeg vågner helt mærkeligt, helt zombie, ikke? Ja. Så et, man vil ikke flytte mig. 2, man tvang mig dernede fra herover til. 3, man lukker af, for jeg kom videre her fra til åbne afdeling, og gav mig den eneste mulighed, det er, at du udskriver dig selv ved at forfælde dig et lejemål. Okay? Ja. Så hvad har det med antipsykotisk behandling at gøre? Altså, det er som om, man gerne vil have det ind over i en skuffe, skjule det somatiske, og så bare relatere det til, jo mere antipsykotisk jeg spiser, jo bedre somatisk bliver jeg. Men det er jo ikke sådan, det er, vel? Man kan i hvert fald ikke
bare sige, at lige med... Du kan sige, det er psykisk sygdom, at jeg bilder mig selv, at jeg har smerter, og så får jeg fantom og synlige smerter. Sådan. Det men andet, hvis man har nogen... Du siger bare, hvis man har somatiske vrangforstillinger... Om et eller andet, ja. Ja, et eller andet. Jeg har pludselig fået blodkræft eller lungekræft eller et eller andet røg i luften. Ja, ikke? Men hvis man har et eller andet helt... Så skal du sige, der har jo aldrig været noget galt med vores klimaanlæg og luft, ikke? Det kan jeg jo ikke sige. Hvorfor kan du ikke sige det? Det skal du sige, fordi jeg vil sige, at jeg blev død som syg af en eller anden luft, ikke gider reparere. Jeg vil ikke sige, at det, jeg ved jo, at og det... Og bagefter skal jeg gå og tage et billede af min gang, og så sige, at det er sådan, det fungerer, ikke? Samme. Du ved godt, at der er nogle ting, der er blevet justeret. Der er ikke skidt. I bliver ved med, altså, I gentager alle de her ting, ja. Ligesom jeres... ligesom dem, der var på arbejde i dag, ikke? Så var det alle jer, der var på arbejde, og så var det det, der skete, og så var det det, der blev skrevet, og så var det det, der blev noteret, og så gentager vi det et år efter. Så var det det, der skete, så var det det, der blev skrevet, så var det det, der blev sagt. Altså, jeg har haft problemer med min fucking stue i... Jeg har sagt det her i vedvarende, ikke? Det er siden Patrick flyttede over på gangen. Det startede først med, at det var min gamle stue, der skulle I laminere gulvet, og I skulle det ene og det andet, I skulle fikse noget, ikke? Så jeg rykker mig derover til en anden stue. Og så siger at når det der maling, eller hvad fuck det er, de bruger til det der lim, eller når det er væk, så kommer du over i din gamle stue. Okay. Og så kom jeg midlertidigt tilbage til min gamle stue og blev meget, meget syg af det der, ikke? Og så udviklede jeg et eller andet akut opstået lunge, et eller andet lort, hvor I tager mig over til Gentofte lungemedicinsk. Og så spørger dem, har du været ved asbester, har du været i nedrivningsbranchen, har du det ene og det andet? Jeg siger, jeg har ikke noget af det, mand. Altså, jeg bor bare på en psykiatrisk afdeling, en ret psykiatrisk Roskilde. Så stille og roligt har det her lort indviklet. Så hvad mener jeg? Og så gik jeg rundt og hoster så meget, at de begyndte at få ondt i mine muskler, ikke? Altså ryg og... Forstår du? Ja. Og så begyndte jeg at tage Ibren og sådan noget på grund af det. Og så gik det lidt over. Og så begyndte jeg at udvikle nyresten lige pludselig. Mm. Altså forstår du, hvad jeg mener? Altså jeg kan ikke finde et mønster i det. Altså jeg kan ikke sige, at det er derfor, det skete, eller derfor, det skete. Nej, det er jo ikke altid, man kan det. Men det kan man da. Selvfølgelig kan man da det, mand. Det er jo din livsstil, ikke? Det er, hvor meget du stresser mig. Det er, hvor sundt du spiser mig. Ja, der er nogle ting, der kan være lige til, men det er også ting, og hvis du så bor i et eller andet generatorværelse, hvor der ikke er noget frisk ilt, mand, hvad så? Så begynder dine celler, altså så, der er ikke noget, der virker i din krop, mand. Dine muskler virker ikke, de får ikke ilt. Forstår du, hvad jeg mener? Din hjerne virker ikke, den får ikke ilt. Og det er den situation. Lad mig sige, det ikke er den situation. Altså, jeg må have dårlig nok i dagligdagen åbne den her forbandede havedør, mand, fordi I er så bange for, at jeg ikke får nok af et eller andet lort, mand, ikke? Og så har en patient til at sige, men jeg gider ikke, at døren skal være åben. Altså, den patient er udenfor. Og jeg sidder indenfor, og det er fucking varmt, og vi åbner bare døren. Ikke? Altså, er det underligt, at man lufter ud på den her afdeling? Nej, det eneste det er jo, hvis man har et eller andet system, der... Men det har ikke et eller andet system. Lad os hurtigt på skrift, at de har et eller andet system, der dør, hvis man åbner sit vindue. Det ved jeg for eksempel inde på kontoret, og hvis det skal fungere... Ja, det er altid åbent, man. Undskyld, vi siger det. Vi har det altid åbent. Hvis det skal fungere optimalt. Så skal man faktisk ikke have døren åbent. Det vil jeg da skide på, men de har det altid åbent. Det skal godt være. Jeres havedør har jeg altid åbent på jeres kontor, og sidder der i frisk luft. Ikke så meget mere, fordi ellers... Det er ikke så meget mere, men jeg skal da have lov til at åbne den her forbandede dør, man, ikke? Det er snart, det sker vel også. Vi er snart september, man, ikke? Ind i julen, ikke? Og så passerer vi julen, og så bliver det 2025, og så skal jeg se nye skilte. Jamen, i forbindelse med et eller andet, skal vi i 2025 udrede et eller andet lort, der skulle være blevet udredt i 2023, ikke, der er kommet. Det er vel ikke sådan, at... Det er så kompliceret, det her. Når du åbner døren, at du altid får at vide, at du ikke... Den bliver bare lukket, mand. Altså, enten er en konflikt, eller også er det bare, ja, okay, det er fint nok, den bliver lukket igen, ikke? Hvorfor siger Jan ikke noget til det her? Jan? Hvad skal han sige? Ja, det ved jeg da ikke. Han har ikke engang før været oppe og slås nærmest mundtligt, at det skulle vedkommende ikke gøre. Eller Tina, der sidder der, jamen, kan du ikke selv sige det til ham og please og sådan noget, ikke? Som om de ønsker sådan en slagsmål, ikke? Isa eller Forum, han er den eneste, der ikke har været på slås med den her afdeling. Så jeg ved ikke, om det er sådan en taktik, om at lave splitting eller fitness eller hvad fuck det er, I laver her. Hvad vil vi få ud af det? Prøv at tale med manden. Altså, det er i orden, at man åbner sin havedør, mand. Det er frisk luft, mand. Ja. Hvis det er, at det ikke er til scene for andre. Men hvem er andre? Altså, vi sidder her, I sidder her. I vil da også have, altså, ikke? I flere dage, I har sagt, at I er ved at koge over, ikke? Er det fordi døren var åben, eller fordi ventilationen var... Det er faktisk køligere herinde, der er udenfor, når det varmt. Ja, lige nu. Jamen, det var der også, de andre dage. Der plejede jeg at sige, at det var for varmt udenfor, at vi skulle lukke døren, fordi det blev alt for varmt indenfor, ikke? Jamen, det er uordentligt, det der...
Hallo, din varmeanlæg, den er ud af sensor. Den er ikke ud af grader, temperatur. Hvis det bliver varmt herinde, så justerer den sig til den temperatur. Den er justeret til den, på den der centrale... Døren er heller ikke åbnet. Vi kan lige være der, hvis der er en hel verden. Hvis du er derhjemme i stuen, man åbner du ikke dit vindue eller din havedør? Jeg har aldrig haft aircondition i min lejlighed. Ja, men jeg synes, det er meget normalt, at man igennem en sommer, du ved, sådan lufter ud. Altså bare lufter ud generelt. Der bliver ikke luftet ud, man. Altså jeg ved ikke, hvad det er, at diskutere med Jan derovre. Er det et problem for, at man lufter ud? I skal ikke lægge og identificere, hvordan... Altså, så du mener, jeg har haft 19 måneders uro i samtlige stuer, fordi at jeg åbner et vindue, man. Vi har ikke vindue på vores stuer, man. Jeg har ikke en vindue i stuen, jeg kan åbne og gøre uordnet, man. Og så kommer de en gang hver 3-4 måneder og fantaserer med en eller anden sensor, der ligger inde i væggen, som muligvis ikke virker, det derfor. Det er den fejl, de har udredt nu her, ikke? De kommer for at skifte et eller andet ting i væggen, man. Og det er bare det samme, man. For helvede, man. Jeg håber, du er til jule, Jan. Så kan vi slås over, hvorfor radiatoren ikke virker. Det kan du være 100% sikker på, at jeg ikke er. Hvorfor ikke? Ja, hvem siger det? Har du andre planer? Er det nok? Altså, har du taget et år for meget, eller hvad sker der, Jan? Jeg tror ikke. Ja. Men hele sidste vinter, man, der gik Jorden, der brokkede mig over, hvorfor radiatoren ikke virker. Der var en nat, jeg var ved at komme op og slås med de her nattevagter, man, hvor jeg siger, hvad fanden sker der, man? Jeg ligger i minusgrader inde på stuen, man. Og jeg ligger her med en tændt radiator, man. Altså, sker der noget mærkeligt, man? Midt om sommeren, man. Og det er klimaanlæg, ikke? Nej, det var nu her midt om sommeren, hvor radiatoren lige pludselig vælger at starte sig selv. Ja, ikke? Dæmpe, man. Noget, man rocker generer det, man. Kom så, så fører jeg. Du er simpelthen utroligt, hva'? Ja. Altså, prøv at se sådan en deprimerende gang, man, ikke? Altså, vi bliver mødt af en sort dør, ikke? Så, hvad kunne du tænke? Og så har vi sådan en blå spand, ikke? Kan for loftet, jeg ved ikke, hvad man skulle lave, men... det her virker i hvert fald ikke. Hvad? Prøv at se, Jan, det står sådan her lige før, ikke? Ja. Hvad er det her? Det virker ikke, som det skal. Ja. Er det her, vi trykker, det er ikke det? Der er ikke sket en meter, man. Hvor mange grader er det nu? Er det de viser det samme som her. Okay. Ja, det kan, gør den ikke. Man kan ikke en skid, Jan. Det er det, jeg siger, så begynder bare at larme og støje. Altså, der er en eller anden kokblok deroppe i loftet, ikke? Eller også er det nabokokblok, man. Her, den viser sådan her, og så lidt lugt af klor. Det er det overens? Det er ned på minus 2. Nu har han sat ned på minus 2. Men det skal ikke være på minus. Jo, for det jeg mener, at det skal stå på minus. Det skal sgu da ikke ned på minus. Ja, men det skal, den går ikke ned. Det er for, at den går ned. Men det skal ikke ned, man. Jeg har bare forsøgt at tage den op, man. Men den vil ikke tage den op, vel? Vil du have mere end 22 grader? Nej, lad os bare prøve at se 1 grad. Plus 1 grad, så skal den gå plus 1 grad fra det, vi ser her. Ikke 22,6. Men vil du have 23,6 grader i dag? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil bare se, om det virker, om noget, der virker. Det er derfor, vi prøvede at skrue op lige før, fordi ned virkede ikke. Skal du have en temperatur, der gør, du kan sove? Kan du sove den varme? Jeg ved ikke, vi finder ud af den. Okay. Tak, William. Okay. Wow. Altså, lige om det presser det sammen. Nej. Det er ikke det, jeg prøv lige at kigge på de andre skabe, mand. Det er sjovt, der er ikke andre, der klager, mand. Som om de har fint justeret deres, mand, ikke? De får også en tid. Nå, gør de det? Når jeg får altså Jan, du bliver mere og mere... Du bliver mere og mere sådan noget nazi, var ved at sige, man. Ikke sådan meget, meget fæsen nazi-scientist, man. Han har været der, man. Han har oplevet det i 30 år helt tæt på mig. 35. Så 35. Du ved, når du har lukket sådan en branddør, ikke, så er der ikke rigtig noget luftventilation, man. Hverken på gangen eller stuen, man. Altså, jeg synes, det er udvalgt, Jan, man. Ikke? Du må gøre noget, Jan.
Hvis du var til pension hele tiden, ja. Nu gør noget, man. Meld det her lort, man. Det stod på samme i går, ja. Ja. 22,6. Ja. Og der står kraften på det samme nu, man. Altså, nu gør jeg sådan her med de her fucking sænkeringer, eller også går jeg lidt amok, man. Stopper du? Jeg stopper ikke, man. Jeg er træt af at dø ind på den fucking stue, man, ikke? Og jeg skal klare muserne med det. Er du utilfreds, kan du rejse hjem, ikke? Altså, fuck af med jer, man. Vi skal åbne. Ja, det skal bare lige genstartes, ikke? Ja, nej, det er jeg nødt til, fordi jeg ligger dør derinde i en os, ikke? Ja, det er ikke tilfreds, man. Nu skal du stoppe det der. Og jeg har råbt og skrevet i 19 måneder, man, ikke? Og tror ikke på at ske på min YouTube-kanal, det viser jeg til lige om lidt, man. Sammy, der ligger nogen sover her. Kan du høre? Det hele er ved at genstarte, og nu virker lortet, ikke? Jeg kan høre, det knager brager, da. Lyt. Ja. Ikke? Den elektriske system, der slet ikke skal være skabt på den måde, man. Du ved det ikke, man. Selvom man gør det, jeg gør det her, man. Nej, du er ikke håndværker. Det er heller ikke håndværkeren, der har lavet det. De er også afstand. Og nu starter lortet forfra lige om lidt. Det er da helt ufærdeligt, man. Som det er lidt af en brandblokade. Men en anden gang. Der er ikke noget, jeg er træt af, Nima. Du har hørt, som vi kan. Jeg har hørt det. Det må I jo ikke, man. De siger, at I må slet ikke gøre skabene. Jamen, det virker lige om lidt, man, ikke? Men sig til os, hvad vi skal gøre, så det er os, der rører vi klarer. Nej, du skal ikke bære med skid, mand. Jeg skal snart over til skadestuen og sige, at jeg har fået toksisk leversyndrom. Herværk, så lort og virker, man. Altså, de klager ikke selv, motherfuckers, man. Og nu kommer luften stille og roligt ned på den her dødskabner, ikke? Og det er det, jeg skal beskrive deres teknik, man. Teknik, de kan fjernstyre, man. Der hører man ikke helt knirker lige nu, man. Kan du prøve igen? Hvad? Hvad er det? Og sæt den ned? Rørte du ikke ved nulstillet, du bare før? Ja. Jeg ved altså, hvad nulstillet betyder hos teknisk afdeling, men det er noget, jeg skulle tidligere skærmes for mig, ikke? Det er mig, der har udlagt deres informationssystem.